Dette er en lille afspændings-CD, som du kan anvende til at slappe af i din fysiske krop og i dit sind. Det er vigtigt at kunne slappe af og give slip på smerter eller stress, alle unødige tanker og bekymringer for at kunne falde til ro og eventuelt falde i søvn. Så det jeg vil guide dig til nu, det er at slappe af fysisk og mentalt. Det første du skal gøre, det er at sætte dig godt til rette. Enten i en stol, en sofa, en stol, en dejlig lænestol, eller du kan lægge dig et godt sted. Sørg for, at du har det varmt nok, og at du ikke bliver forstyrret i det næste lille stykke tid. Så vil jeg bede dig om at lige indstille dig på, at alle de lyde, der er i rummet eller udefra, det bare er baggrundslyde, som er helt i orden. De må gerne være der. De er bare med til at få dig til at slappe af. Vejrtrækningen er redskabet, nøglen til at kunne slappe af. Så det gode, du skal gøre nu, er at få trukket vejret rigtig godt og dybt igennem. Du skal fokusere på at mærke, at du fylder din krop, din brystkasse, nedefra og op. Det vil sige, du trækker vejret helt ned i bunden nærmest, så det føles som om, at du trækker vejret helt ned i maven og puster dybt ud. Og mens du giver rigtig meget luft på udåndingen og får pustet det hele ud, så forestiller du dig og mærker, at dine muskler slapper af. Du sænker skuldrene og slapper rigtig godt af. Og bare tænker, jeg giver slip, jeg giver slip, jeg giver slip på alle unødige spændinger i min krop. Inden vi går videre, så skal du også lige indstille dig på at lægge alle dine bekymringer fra dig og alle dine unødige tanker. Dem skal du parkere eventuelt, så du forestiller dig, at du lægger dem i en lille kasse eller en lille mappe eller ved siden af dig. Og så bagefter, så kan vi tage stilling til, om du skal tage dem til dig igen. Men først, så sætter du dig igen og bare mærker din krop. Eller du ligger ned og bruger måske CD'en til at falde i søvn på. Du sidder og mærker. Bare er med det, der er. Bare giv dig selv lov til at mærke din krop, sådan som den har det lige her og nu. Uden at ændre på noget. Brug vejrtrækningen som en nøgle til både at slappe af, men også til at mærke din krop. Gå lidt rundt i kroppen i tankerne, og jeg skal nok guide dig. Og samtidig med at jeg guider dig til at slappe af, så guider jeg dig også til at bare mærke og være til stede med det, der er. Lige så snart du er godt og grundigt til stede i det, som er i den del af din krop, hvor vi er, så vil det ændre sig, hvordan du har det i den del af kroppen. Sådan er det bare. Så allerførst vender du bevidstheden ned til dine fødder. Du mærker dine fødder, dine fodsåler. Du mærker nærmest, at dine fødder er store og har god forbindelse til jorden eller underlaget under dig. Og bare lige registrer, hvordan dine fødder har det. Mærk hver af tæerne. Mærk også oversiden af dine fødder. Og forbind dig med det indre af dine fødder. Du forestiller dig, at der er plads og tyngde. Og du mærker måske en lille vibration eller en lille, en følelse af, at du er et med fødderne, at du bare er til stede i dem. Du lader denne her følelse af afspændthed
strømme op igennem dine fodsåler og op igennem dine ben. Først mærker du det op igennem dine ankler. Du mærker, at du slapper af i anklerne. Slapper af og slipper alle unødige spændinger. Også dybt inde i anklerne. Og du kommer videre op i underbenene og mærker dine muskler, dine lægmuskler og skinnebensmuskler. Og du mærker helt ind i knoglerne, at du slapper af helt dybt inde. Helt indefra og helt ud til huden. At du bare giver slip på spændingen og mærker, hvor rart det er. Du mærker tyngde, eventuelt varme og afspændthed. Mærker dine ben falder lidt ned i underlaget. Mærker de bliver tunge og godt tilpas. Så sender du bevidstheden op i begge dine knæ. Du mærker dine knæ fuldt ud. Du mærker bagsiden og forsiden, inderside og yderside. Du mærker dem helt ude fra huden og helt ind i midten af knæene. Helt inde på bagsiden af knæskallerne og helt inde i midten af knæet. Du mærker bare, hvordan du giver slip på spændingerne og bare mærker tyngde og en dejlig fornemmelse af fred og ro, der breder sig nede fra fødderne og op igennem dine ben. Du mærker nu op i dine lår. Mærk, hvordan du giver slip. Giver slip og slapper af. Du mærker afspændthed, tyngde, eventuelt varme, men meget dejligt veltilpashed. Brede sig hele vejen rundt i lårene. Hele vejen fra knæene og hele vejen op i dine hofter. Brug vejrtrækningen til at komme dybere ned i afspændtheden. Mærk, hvordan dine ben, begge dine ben er tunge og afslappede. Mærk op i hofterne, hvordan der er plads og ro, fred. Og du slapper fuldstændig af i alle musklerne, også op i dine baller. Mærk, at du giver slip på spændingerne i ballerne. Og bare nyd, at du faktisk slapper så meget af, så du falder dybt ned i underlaget. Og du er næsten ved at falde fuldstændig til ro nu. Du bruger din vejrtrækning stadigvæk. Mærker velvære, fred og ro. Du mærker nu dit underliv og din mave. Sender bevidstheden ind til de indre organer i mave og underliv. Du mærker, der er plads til alle organerne. Du slapper også af imellem dem, omkring dem og i dem. Forestil dig, at du slapper af i alle muskler og ledbånd, knogler, organer. Og forestil dig, at når du slapper af, så får dine organer og dine muskler, alt hvad du er, en dejlig tilstand af afspændthed, som er rigtig sund og vitaliserende. Så kan cellerne i din krop arbejde rigtig harmonisk og i balance med alt hvad du er.
du har tillid og tro, og du er i fred og ro med, at vi nu slapper af højere op i din krop, i din lænd. Du giver slip i musklerne i din lænd. Helt op i dit mellemgulv. Hele vejen fra forsiden og ned til bagsiden ved rygsøjlen. Du mærker en dejlig strøm af afspændthed op igennem din rygsøjle og ud i alle sener og muskler, i alle væv, også nerve og blodvæv. Du mærker, hvordan du slapper af og nyder det. Du mærker tyngde, varme, afspændthed, fred og ro. Du bliver ved med at falde lidt ned i den fredelige tilstand, og du mærker nu hele din brystkasse. Mærk hele din brystkasse, hele vejen fra forsiden og op til bagsiden, oppefra og ned. Du mærker, at du trækker kølig luft ind gennem din næse og dit svælg og ned i bunden af lungerne. Og du mærker, at du puster lidt lunere luft ud. Og når du puster ud, bliver du afspændt. Alle musklerne giver slip. Du mærker, at du frit og let kan trække vejret. At dine lunger har fin plads. At der er plads til dit hjerte. Og det banker lige så fint og stille og roligt. Og bringer liv og næringsstoffer og ilt ud til alle cellerne i din krop. Alt er i fred og harmoni. Alt er i balance. Og du glædes, og du slapper af ved tanken om, at alt er i orden. Du har bare mulighed for nu at give fuldstændig slip. Du mærker længere op i din rygsøjle, ud i din ryg, ud i rygmusklerne og i området i og omkring skulderbladene. Du mærker, at du slapper af bag skulderbladene og oven på skulderbladene. Du mærker, at musklerne bliver bløde og afspændte hele vejen op. Hele vejen ud, hele vejen ned, indefra og ud. Og du glædes, og du nyder det. Det er en velvære og en ro, der fortsat breder sig i din krop. Du er nu nået op til skuldrene, og du mærker, hvordan du fuldstændig giver slip nu. Og det er let at give slip nu på alle unødige spændinger i din krop. Du slapper også af ud i dine arme, hele vejen fra skuldrene og hele vejen ud til hver af dine fingerspidser. Begge armene bliver tunge og afslappede. Du slapper af ud igennem skuldrene, ned i overarmene, bagved armene, foran, inde under armene, helt ind i armhulerne og på oversiden. Hele vejen udefra og ind, oppefra og ned til albuerne. Du slapper godt af i albuerne også. Mærker en strøm af varme og afspændthed flyde ud igennem dine albuer og ned i underarmene. Bare mærk en bølge af afspændthed, fred og ro. Du er fuldstændig tryg og giver efter.
Du mærker, at du slapper rigtig godt af i dine håndled. Slapper af, så alle nervebaner og blodårer har mulighed for at sende energi og impulser ud i hver af dine fingre. Der er plads og rum, og du kan fuldstændig give slip på spændinger i hænderne. Hele vejen udefra og ind. Hele vejen fra håndledene og helt ud i hver af fingerspidserne. Helt ud til neglene. Slapper du bare helt fuldstændig af. Du sender nu din bevidsthed op til din hals og din nakke. Og du mærker, at du giver slip. Giver slip på spændingen i din hals. Giver slip på spændingerne bagpå op i nakken. Helt ude fra skuldrene og op til kraniekanten. Du mærker bare, at du slipper skulderået. Du slipper presset. Du slipper fortsat alt, hvad der ikke bygger op for dig. Der er fred og ro og tryghed. Du slapper af inde i halsen og mærker, at du kan trække vejret frit. Der er plads til at trække vejret ned. Der er plads til at slippe dine affaldsstoffer gennem udåndingsluften. Der er plads til at tage næring ind igennem din hals, gennem spiserøret. Og du er god til at spise sundt og drikke det du skal. Du slapper fortsat af i hele dit halsområde. Og mærker, hvordan en dejlig strøm af afspændthed fortsætter op i dit hoved, op igennem hagen og kinderne, op igennem bagsiden, op igennem nakken, op over øreområdet, som sådan en strøm op igennem hele hovedet, både udvendigt og indvendigt, der bare giver harmoni og fred. Du mærker, du slapper af i din mund og dine læber. Du slapper af i tunge organer. Slipper kontakten mellem tungen og den hårde organe. Og bare giver slip også i dine kæbemuskler. Du mærker og tænker, hvor er det rart, at jeg ligger eller sidder her og bare slapper af. Du mærker, at du slapper af op i kinderne, helt op ved tændingerne, hele næseområdet, op over øjenområdet. Du slapper af omkring øjnene, i øjnene og bag øjnene. Måske mærker du lige frem, at øjnene falder en lille smule ned i deres øjenhuler, og at alle muskler slapper af omkring øjnene. Du giver også slip på spændingerne mellem øjnene, op i panden, mellem øjenbrynene. Og du mærker, hvordan du slapper af i din pande. Mærker, at du giver plads. Giver plads til at bare være dig. Du mærker den fuldstændig fredfyldte tilstand sænke sig over dig fortsat. Du slapper rigtig godt af i hele din hovedbund. Hele hovedbunden. Lige så meget som hvis du fik en dejlig hovedbundsmassage. Måske skal du lige mærke, hvor rart det ville være her. Bare at få den dejligste, blideste massage i din hovedbund, så du også slipper alle de sidste unødige tanker og alle bekymringer.
Bare mærk fred og ro i hele din krop. Send også bevidstheden ind i midten af dit hoved, ind til din hjerne. Og forestil dig, at du også kan slappe af i hjernen. Og lige give den lidt fred og ro et øjeblik. Til bare at være dig. Nu mærker du hele din krop som en helhedsoplevelse. Du oplever hele din krop samtidig nu. Mærk den som en helhed. Mærk freden og roen, og tyngden og varmen, vibrationen, balancen. Bare mærk harmoni og ro. Nu skifter vi til et lille billede, som er rigtig, rigtig brugbart, når du skal være i en fredfyldt tilstand. Du skal nu forestille dig og se for dig vores jordklode, set lidt ude fra universet. Vores smukke jordklode på en blå baggrund, med de blå og grønne farver. Måske er der også lidt gyldent. Og du ser og oplever, hvordan jordkloden lige så langsomt drejer rundt. Lige så langsomt ser du bare jordkloden dreje rundt. Og du falder fuldstændig til ro med det her billede og denne oplevelse af jordkloden, der drejer lige så stille, trygt og godt. Bare bliv ved med at se jordkloden for dig, og mærk samtidig, hvor afslappet du er. Alle unødige spændinger i kroppen er fuldstændig væk. Du er fredfyldt, både i krop og sind. Du kan til enhver tid finde billedet frem i dine tanker af jordkloden, der grøn, blå og gyldent på en blå baggrund drejer lige så langsomt rundt. Det er ligesom et lille anker nu i dig, som gør, at når du tænker på det, så slapper du af. Bare det, at du ser den for dig, så vil din vejrtrækning blive dyb og rolig. Du vil bare mærke, hvordan du slapper af og er fredfyldt. Både fysisk og mentalt. Nu er vi færdige med den lille afspænding. Og du skal vende dig til tanken om at vende tilbage igen til rummet med din bevidsthed. Du skal også kigge på, om du igen skal tage dine bekymringer til dig, som du lagde ved siden af dig, og alle de unødige tanker. Måske er det nu tid til at lade nogle af dem ligge, eller at kigge på dem en af gangen,
Om de stadigvæk er opbyggende og nærende for dig, de her tanker og bekymringer. Og ellers så kan du lade dem ligge. Nu skal du lige så stille begynde at bevæge dine fingre og dine tæer igen. Tænke på, at du skal vende tilbage til dit liv, til din dagligdag. Og mærk, hvad kroppen har brug for nu. Har den brug for at strække sig? Har den brug for at gabe eller bevæge sig lidt mere nu? Giv dig god tid til at vende godt tilbage til dagsbevidstheden og til at kroppen bevæger sig igen. Til sidst, når du er klar til det, så åbner du øjnene og bare mærker, hvor rart det er, at du har brugt en lille stund på dig selv til at slappe rigtig godt af og til at vende dig til at slappe af fortsat og bruge det lille anker med jordkloden.